Morning, Miss Polly. Lad os håbe, vi skal da tage plads i det lækre dommerpanel, der du ved her. Du kan også her. Hun kan stå endnu! Ja, lækkert! She's alive! Så har vi tv-vært og skuespiller Joachim Ingersen. Merci. Åh, hvor er du pæn. Gud, hvem kom? Ja, designer Nicolas Nibbo. I de tre lille dem skuler. Ej, hvor er det flot. Det må jeg nu også sige. Sangerinde og skuespiller, der stilte til Pernille Højmark. Oh. You're all in five, Miss Manelli. Yes. Så har vi simpelthen reality-stjerne og værksætter Linse Kester. Ja! Jeg tager den på skål. Og sidst, men absolut ikke mindst, Danmarks rocknummer nummer 1, Sanne Salomonsen! Jeg sagde jo, det ikke ville blive kedeligt. Nu har vi simpelthen alle på plads, og konkurrencen den kan begynde.